I dag der skal vi kigge på en af mine favoritøvelser. Den hedder pallet press. Og setupet det er, at jeg tager en elastik, sætter den omkring noget, der slår godt fast. Så tager jeg fat i elastikken først med min yderste hånd. Inderste hånd den lukker af. Trækker elastikken ind til brystet, hvorfra jeg så går ud. Kommer godt med benene. Og herfra kan jeg så strække armen. Nu vil elastikken gerne trække mig ind til siden her, men jeg spænder godt i maven for at sørge for at holde imod, så det ikke sker. Hvis ikke man har det her set op med elastikken, så kan man tage en dørkarm derhjemme. Fold hænderne ind på samme måde, kan godt ned benene, og så presser jeg afsted imod dørkarmen her. Og så mærker jeg faktisk samme smidt i maven på den måde. Det er pallet press. God træning!